så er vi vist nødt at nå den øvre grænse for henvendelser, spørgsmål vedrørende vores svømmedel i vores triathlonstævne her til sommer. Det er vedrørende vores svømmedel. Kan ikke svømme, drukner, Østersøen tager mig, understrøm osv. Men vi vil gerne kalde på en af de ypperste eksperter inden for området, for at få slået på plads en gang for alle, at alle vil kunne gennemføre Tri-walk Gudhjem. Goddag. Nikolaj Dam, selvudnævnt triathlon-ekspert. Jeg mener, hvis du er lavet af kød og blod, kan du sagtens gennemføre svømmedelen til Tri-walk Gudhjem. Så fik vi slået det på plads.